Vi har i en tidligere video set, at en eksponentiel funktion har de egenskaber, at man kan bestemme en halveringskonstant og en fordoblingskonstant. Og vi vil i denne her video kigge nærmere på fordoblingskonstanten. Sætningen siger, at ud fra fremskrivningsfaktoren a i en eksponentiel funktion fx lige med b gange a i x, der kan vi bestemme fordoblingskonstanten som logaritmen til 2 over logaritmen til a. Og vi repeterer lige en gang, at fordoblingskonstanten er, når vi slår ned på en x1, en eller anden x-værdi på vores x-akse, løber op og rammer grafen, aflæser en funktionsværdi, så fordobler vi den her funktionsværdi, løber ud indtil vi rammer grafen, aflæser vores x-værdi, og den afstand, vi har bevæget os fra x1 til x2, det er nu vores t2. Altså afstanden x2 til x1 er vores t2. Så der må altså gælde om vores funktionsværdi her, at fx2 må være lige med 2 gange fx1. Og det er det, vi starter med at bruge, når vi skal vise sætningen. Altså, da fordoblingskonstanten er den tilvækst i x-værdier, som resulterer i den dobbelte funktionsværdi, så må der gælde, at fx2 er lige med 2 gange fx1. Og det her kan vi selvfølgelig omskrive, for vi har jo lige fået givet forskriften heroppe. Og alt, hvad der står på x's plads, skal ind på x's plads. Så når der står x2, så kommer det til at stå b gange a i x2, lige med 2 gange. Og så står der fx1, x1 ryger ind på x's plads, så står der b gange a i x1. Og nu kan vi se, at b går igen på begge sider. Så vi kan forkorte venstre og højre side med b, og tilbage står der a i x2 lige med 2 gange a i x1. Og nu kan vi samle alt, hvad der har noget at gøre med x på venstre side. Jeg kan se, at a i x1 er bundet af et gange, og derfor dividerer med det på venstre side. Så får jeg en brøk, der hedder a i x2 over a i x1 er lige med 2. Så bruger vi en potensregnregel, som siger, at hvis vi har en brøk med to potenser med samme rod, så kan den omskrives ved at holde roden og trække eksponenterne fra hinanden, så vi får, at a i x2 minus x1 er lige med 2. Og så er det heldigt, at vi har fået introduceret logaritmer, fordi den kan jo netop hive eksponenten ned. Så den kommer til at stå alene på et tidspunkt, så vi tager logaritmen til venstre siden og logaritmen til højre siden. Og logaritmen har jo den egenskab, at den hiver eksponenten ned foran, og så ganger vi med logaritmen til roden, lige med logaritmen til 2. Og vi kan jo se her, at det eneste, vi sådan set bare mangler at fjerne nu, det er logaritmen til a, så har vi jo faktisk afstanden x2 minus x1 tilbage. Så vi dividerer med logaritmen til a, og får derved logaritmen til 2 over logaritmen til a på højre siden, og x2 minus x1 på venstre siden. Og lige præcis den her størrelse var jo vores t2, altså op på tegningen her, netop den afstand, som resulterede i den dobbelte funktionsværdi. Så hermed har vi vist, at fordoblingskonstanten kan skrives som logaritmen til 2 over logaritmen til a. Og vi kan ud fra sætningen også se, at da a er konstant i funktionen, så er fordoblingskonstanten konstant uafhængig af vores valg af x1, så vi kan slå ned ligegyldigt hvor vi vil, men det har vi også hørt i en tidligere video.